Halløj! I dag der er jeg taget ud på Aarhus Friskole. Det er nemlig en måned siden, at der sidst var elever herinde. Men i dag der åbnede den og andre skoler for eleverne fra 0. til 5. klasse. Vi holder god afstand og skal ind og snakke med dem lige om lidt. Velkommen til Ultranet. Yes, skolerne de har været lukket, men nu begynder der langsomt at summe af liv igen. Og jeg har min kæmpestore, lange mikrofon med, så jeg kan snakke med Olof og Ida fra 5. klasse. Hvordan er det at være tilbage i skole igen? Jeg synes, det er ret fedt, men også lidt mærkeligt, det der med, at man skal være så langt fra hinanden. Ja, også bare det der med, at vi bliver delt op i drenge og piger og grupper og sådan noget, det er virkelig mærkeligt i forhold til, hvad man plejer. Ja, hvad med dig, Ida? Hvad tænker du om at være tilbage? Jeg synes også, det er ret mærkeligt, fordi man har jo glædet sig til at se sine venner igen, men man må ikke rigtig sådan... Man skal stadigvæk holde afstand til sine venner, så det er sådan... Lidt mærkeligt. Ja, det er lidt mærkeligt. Fedt. Tak, fordi I lige havde lyst til at være med. I må hellere skynde jer tilbage til team. Yeah. Og Olof og Ida, de er jo ikke de eneste, som har været i skole igen i dag. Så lad os lige kigge lidt på, hvordan det ellers står til rundt omkring i Danmark. Og det har altså set ud på mange forskellige måder. På Langeland har de fået læst højt udenfor. På Lisbjerg Skole skal nogen fra nu af have klasselokale i en spejderhytte. Og på Lykkebo Skole i København, der var Mette Frederiksen på besøg til åbningen. Så det har faktisk været rigtig dejligt at komme afsted i dag. Ja. Oliver fra København og Albert fra Åb på Fyn er også begge to startet i dag. Det mærkeligste er, at man skal huske at vaske hænder og holde afstand. Så skal vi ned og vaske hænder igen. Man må heller ikke give krammer eller high fives. De er begge to ret glade for at være tilbage. Også selvom en del ting er anderledes. Det er dejligt at være på skolen igen. Det fedeste er nok, at man ser sine venner igen, efter man ikke har set dem i så lang tid, og man kun har set dem sådan over telefonen. Men hvordan er det nu, det ser ud med den skoleåbning? Hvor mange har kunnet starte i dag? Fra i dag, den 15. april, måtte alle skoler langsomt begynde at åbne op for elever i 0. til 5. Men det er kun cirka halvdelen af landets kommuner, der har kunnet åbne skolerne i dag. Og mange steder kun for de helt små klasser som 0. og 1. Resten af jer starter i stedet for de næste par dage og senest på mandag. Og ja, 6. til 10. klasse, I skal jo stadig være hjemme et godt stykke endnu. Det er virkelig mærkeligt, at vi skal begynde også at have undervisning udenfor. På Aarhus Friskole er eleverne også mødt ind til en anderledes skoledag. Her plejer vi jo også at kunne lave noget ude, spille Foursquare og sådan noget, men... Nu er det bare lige pludselig et klasselokale. Og det er altså ikke kun lokalerne, som er helt anderledes. Det der, vi holder til sådan ude området, det her det er vores. Der er afhegnet os. Men de sidder og laver yoga. Det er ikke helt normalt. Plejer jo at sidde med computer og skrive og matematik og sådan noget. Bare sådan meget på computer, ikke også? Men nu er det lige pludselig... Nu er det ikke så meget computer, fordi vi skal være ude, og der er ikke helt til internet herude. Men selvom nærmest alt er ændret, så synes både Olof og Ida altså, at det er mega fedt at være tilbage. Selvom det er på den her lidt sære måde, eller hvad man skal sige, så er det dejligt at være tilbage og se sine venner og stadig kunne lege lidt sammen og sådan noget. Ej, hvor var det fedt at lige komme ud og se nogle af jer igen og få vinket til jer på afstand. Men... Der er også rigtig mange af jer, som ikke har været i skole i dag. Og en af dem, det er Mynte, som du måske har set før. Mynte var nemlig med i årets MGP. Men i dag, der skal det handle om noget lidt andet. Godmorgen. Jeg ligger stadigvæk her i min seng, fordi jeg skal ikke i skole. For selvom Mynte går i anden klasse og egentlig skulle være startet i skole i dag, så må hun altså vente lidt endnu. Det har jeg rimelig dårligt med, fordi at man lige glæder sig til at komme i skole, og så kan man ikke være der. Mynte har nemlig en kronisk sygdom, der hedder børneleddegigt. Den sygdom gør ved min krop, at jeg kan blive meget træt hurtigt, og jeg kan få meget ondt. Og på en måde kan man sige, at Myndes MGP-sang handlede om hendes sygdom. Det kan godt være svært. Hun skriver nemlig sangen for at tømme hovedet for alt det, hun kan være ked af ved sin sygdom. At være kronisk syg betyder, at man har en sygdom, som ikke går væk. Det er ikke alle kroniske sygdomme, der er alvorlige, og rigtig mange af sygdommene kan hjælpes med medicin. Men når kroppen er kronisk syg, har den ikke så mange kræfter til at bekæmpe andre sygdomme. Og derfor så kan det være farligt at blive smittet med coronavirus. Og det er sådan, at det er for Mynte. Fordi selvom hun får den medicin, som hun skal have for sin børneleddegigt, så er hendes immunforsvar ikke så stærkt. Hvilket betyder, at hun nemmere bliver syg. Og lægerne har sagt, at hvis man får den slags medicin, så må man ikke komme i skole. Så hjemmeskolen fortsætter for Mynte. Og hun ved faktisk ikke, hvornår hun kan komme tilbage.
jeg har det rimelig skidt med ikke at vide, hvornår jeg skal i skole, og hvad der sker, når jeg kommer i skole. Men hun ved godt, hvad det første, hun vil gøre er. Det første, jeg gør, når jeg kommer i skolen, det er at give en luftkrammer til alle mine venner. Det er meget forskelligt, om man kan komme i skole eller ej, alt efter hvilken sygdom, som man har. Man skal bare snakke med sin læge og sine forældre om det, hvis man er i tvivl. Det skal stadig handle om skolerne, bare ikke de danske. Vi smutter lige en tur til USA. Her der er der også mange børn, som ikke kommer i skole, hvilket betyder, at de går glip af den normale undervisning, men også den mad, som de plejer at få på skolen. Og det er et problem for mange familier. Vi bliver vist rundt af rektoren på en helt normal amerikansk skole. Og det her, det er så kantinen. So on any given day, we have kids in here for lunch from about 10:20 to 1 o'clock. The classes kind of stream through. Men ja, nu er der bare mørkt og stille. Alle børnene er sendt hjem. I miss my friends. I want to play with them. It's like so sad. Like I like school. Like I like social studies, math, science. Ude foran skolen er der lidt mere liv. Her kan børnene og deres forældre nemlig hente poser med mad og drikke og tage det med hjem. Enjoy. We have breakfast and lunch available for kids who need it. Skolen vil nemlig gerne hjælpe familierne. For some of our students and for some of our families, it's a hardship for them to be able to provide those meals. I USA er der mange familier, som ikke har så mange penge. Derfor får de hjælp på den måde, at børnene får gratis mad på skolen. Men nu hvor skolerne er lukket, må forældrene selv betale for både morgenmad, frokost og aftensmad. Og det kan godt være lidt svært at få råd til. Så på flere forskellige skoler deler ansatte gratis mad ud. Her i byen Houston holder forældrene lige frem i kø for at få sække med mad læsset ind i bilen. I got 6 kids in my home. It's hard right now. Skolernes madboder er en stor hjælp, siger Lucia og Jacobs mødre. There's a shortage of income, so right now it's actually helping out of not me trying to see what I'm going to give her for breakfast or lunch. And this is really important. You see, they have milk, they have what they need. It's very good. Den mad skolen deler ud er også lidt sundere end den børnene ellers vil få derhjemme. We would probably be eating peanut butter and jelly sandwiches or, you know, things like noodles, just basics, not, you know, rounded meals. Og fra USA, der hopper vi en tur til Taiwan. Her, der har de nemlig åbnet for landets baseballliga, fordi de efterhånden har fået ret godt styr på corona. Men det er stadig ikke tilladt at fylde et helt stadion med tilskuere. Og hvad gør man så? Ja, man må være lidt kreativ. Derfor har de sat en masse robotter til at slå på trummen for at give den helt rigtige stadionstemning. Og hvis spillerne stadig savner deres fans, så kan de bare kigge op og se på alle de mannequin-dukker, som er blevet sat op på tribunerne. Vi ses igen i morgen, hvor vi skal fejre hende her. Ha' det godt. Hej hej.